Mit navn er Christian Hald, og jeg vil gerne holde et foredrag her om klimaproblemet og hvad man kan gøre ved det. Og jeg har derfor givet mit foredrag den her titel: Kan man knække klimaproblemet? En historie om de 7 stabiliseringskilder. Og det er nogle tanker, der kommer fra en amerikansk forsker, som hedder Robert Sokoloff. Og det er dem, jeg gerne vil præsentere, fordi jeg synes simpelthen, det er nogle meget interessante idéer, som flere og flere mennesker bør kende til. Og min baggrund for at tale om det her emne er, at jeg har skrevet nogle opgaver i USA i forbindelse med en master i Public Administration. Så oversigten for mit foredrag er, at jeg vil gerne fortælle om Sokoloffs 7 stabiliseringskilder. Den første er bedre brug af energien. Det kommer ikke som en stor overraskelse, når man skal stabilisere klimaet. Den næste er naturgas i stedet for kul. Så er det indfangning og lagring af CO2. Den tredje er den fjerde er opskalering af vindenergi. Og så er der opskalering af solenergi, og det er biobrændstof. Og så er det et stop for global afskovning og en maksimering af nyplantning. Og til sidst vil jeg gerne konkludere. Her er ideen bag Sokoloffs artikel. Jeg ved ikke, om I ved det, men med den økonomiske vækst, der har været i Kina, og der som har været i Indien, og også i Brasilien, og med den CO2-ledning, der sker også i kraft af USA's fortsat høje vækst, og vores industrielle samfund i det hele taget, så forventer man at nå op på 14 gigatons kul udledt i atmosfæren i 2050. Og alle siger, at hvis vi kommer ud over de 2 grader temperaturstigning over det industrielle niveau, så begynder det at blive farligt for økosystemer, det begynder at blive farligt for Golfstrømmen for eksempel, der kan gå hen og kollapse. Men sagen er, at det niveau med de 2 grader, det når man måske allerede i 2030, ifølge den sidste FN-rapport. Så derfor så siger Sokoloff, vi må gøre noget, og det han siger, vi skal gøre, det er, at vi skal bruge alle de eksisterende teknologier, som vi har. Og der er 7 af dem, siger han, og de 7 kan fungere som kiler ind i den her forventede CO2-stigning. Og det er de 7 kiler, jeg gerne vil fortælle om. Fordi ingen løsning på det her klimaproblem kan stå alene. Vi skal bruge alle 7. Den første er bedre brug af energien. Igen, Sokoloff siger, at vi har alle de teknologier, vi skal bruge, men vi skal bare bruge dem mere globalt. Vi skal få udviklingslandene, og vi skal få Kina for eksempel til at være bedre til at udnytte vores teknologier inden for vores køleskabe, fordi i øjeblikket er de utroligt ineffektive i udviklingslandene. Vi skal have dem bedre til at isolere deres huse, og hvis I har boet i USA, jamen, så vil I også kende til, at deres aircondition den kører for fuld drøn i USA. Om vinteren der bruger de en masse varme på at opvarme. Men ifølge FN's klimapanel, så kan en af de her stabiliseringskilder fås bare ved at bruge de teknologier inden for isolering, som vi allerede har. Så der er ikke den helt store magi i det her, men man skal simpelthen gøre det med disciplin. Det er det, som Sokoloff siger. Så siger han også, at når man kigger på vores benzinøkonomi, så er gennemsnittet i øjeblikket ca. 13 km per liter. Og det er faktisk lidt over, hvad sådan en Hummer her, den kører i USA. Og vi skal helt over at have fat i den her type Ford Focus her, som kan køre 26 km per liter. Men fordi sagen er, at der kommer 4 gange så mange biler i 2050. Vi kommer op på 2 milliarder biler. Vi kommer til at ramme 9 milliarder mennesker ifølge de foreløbige projektioner. Så det kan give endnu en stabiliseringskilde, hvis man kan gøre det her. Så det var nummer 1, bedre brug af energien. Nummer 2, jeg vil gå lidt hurtigt henover, det er naturgas i stedet for kul. Og det drejer sig om ganske enkelt, at CO2-udslippet per enhed elektricitet er dobbelt så højt ved et kulkraftværk, som det er ved et naturgaskraftværk. Og her ser vi sådan et ret moderne, nyt russisk gaskraftværk, og specielt Rusland har masser af naturgas, og det ville være fint, hvis man kunne få dem til måske at sælge lidt mere af det til Kina, fordi det, der sker i øjeblikket, er, at kineserne sidder oven på den største mængde kul på noget land, og de er i stand til at bringe vores temperaturer op, helt op ved røde felt, ved bare at bruge det kul, som de sidder på. Og det værste er, mine damer og herrer, det er, at kineserne gør det faktisk. De bygger et nyt kulkraftværk hver 14. dag, siger rapporterne.
Så jeg skal væk fra det her med at bruge kulkraftværkerne. Hvis man så vil bruge kul, så skal man have fat i den tredje stabiliseringskilde, siger Sokolov, og det er simpelthen indfangning og lagring af CO2. Hvis man gør det, så kan man simpelthen nedbringe kuludslippet med 90% fra sådan et kulkraftværk. Hvordan gør man så det? Jamen, han siger, at den nemmeste måde er at sætte låg på skorstenen af de her kulkraftværker, og så pumpe CO2 under et stort pres, dybt ned under jorden, 2 km ned i nogle lag, som skal være stabile. Og det stiller altså nogle enorme krav til de her lommer, fordi hvis der er seismisk aktivitet og jordskælv, så kan CO2'en komme op til overfladen, og blandt andet ved en bundvending, der skete nede i en af de afrikanske søer ved Lake Chad, der kom der et kæmpe CO2-udslip op fra bunden, og det dræbte tusindvis af kvæg, og faktisk også nogle landsbyer, hvor folk simpelthen døde. Så derfor så er det meget vigtigt, at det her med at binde CO2 under jorden, det skal være sikkert. Det kommer Sokolov ind på. Så det er sådan en tredje kilde. Fjerde kilde, den kender vi jo altid i Danmark. Vindenergi er jo godt for naturen, undtagen for de havørne og fiskeørne, som kolliderer med dem. Men her der siger han, at det er meget positivt, at vores vindmøllekapacitet er steget med 30% årligt siden 1990. Det går altså fremad. Men Sokolov siger også, at hvis vi skal have 1 kilde til at stabilisere klimaet, så skal vi have 50 gange så mange vindmøller globalt. Det er altså noget af et projekt, det her. Og det vil sige både flere vindmøller til hav og flere vindmøller på land. Det ser lidt mere skidt ud med hensyn til solenergi. Jeg ved ikke, om I ved det, men solenergi er den energikilde, som er dyrest. Så den er utrolig smart, den er utrolig effektiv, men den er også utrolig dyr. Og det er gået langsomt, siger forskerne, med at få omkostningerne ned med solenergi. Og det vil sige, at der er lidt dårligere udsigter med hensyn til at få en kilde ud af solenergi. Men Sokolov siger ikke desto mindre, at vi kan få en stabiliseringskilde, hvis man opskalerer installationen med 700 gange den nuværende installation. Det er et kæmpe projekt. Det svarer til ca. 3 kvadratmeter solenergiplader for hver eneste indbygger på jorden. Jeg ved ikke, om man kan forestille sig størrelsesordenen af den, men det er altså bare for at få 1 kilde. Den 6. er biobrændstof. Der beregner han også, at man kan få endnu en stabiliseringskilde, hvis etanolen afløser benzin, og forudsætter, at etanolen bliver brændt forholdsvis rent. Men igen, det svarer til en 6. af det landbrugsareal, vi allerede har. Og det er altså forudsat, at vi gerne vil bruge vores biler, og det er forudsat, at vi gerne vil køre lige så langt, som vi plejer at gøre. Så igen, det med biobrændstof, det ser altså også lidt skidt ud. Måske lidt mere realistisk er det her med den 7. kilde, som kommer fra, at man totalt stopper global afskovning, specielt i troperne, hvor, jeg ved ikke om I ved det, men ca. 25% af den CO2, som vi mennesker skaber, den kommer simpelthen fra, at man hugger skoven ned specielt i troperne, men altså også generelt afskovning, deforestation, det er 25% af CO2-udledningen. Så Sokolov han siger, vi skal bare nedbringe tropisk afskovning til næsten 0 inden 2050, og vi skal plante 300 millioner hektar nye plantager. Det er 300 millioner fodboldbaner. Det gode er her, at for eksempel Kina gør virkelig meget i øjeblikket for at plante nye plantager, fordi de begynder også at være bevidste om, at klimaproblemerne kan give nogle problemer, og det ser vi allerede nu med de oversvømmelser, måske relateret til klimaforandringer. Så det her, det var de 7 kilder. Det var altså historien om først, hvordan man skal simpelthen have en meget mere konsistent tankegang til at løse klimaproblemet, og konklusionen er, ja, klimaproblemet kan knækkes. Sokolov han påpeger, at en løsning alene kan ikke gøre det. Vi skal bruge og opskalere de eksisterende teknologier, og for alle 7 kilder, der kræves en dramatisk indsats, både fra den offentlige og fra den private sektor. Tak skal I have. Det jeg sidder med lidt i mit speciale i øjeblikket. Det er derfor, jeg gerne vil teste på jer. Så jeg håber, I kan klare det. Tak skal I have. Du må ikke slukke for denne her strøm her, indtil den er blæst af. Der går lige 2 minutter eller noget.
bare stille den her ud. Bare stille den her, ikke? Det er jo dyre server. Hvad mener du, Erik? Det ved jeg ikke. Vi er i dag i Lårhusen. Det skal jeg altså noget til at hjemme på. Der er mand, skat, ikke?